Ja, men velkommen til en lille intro opstartsvideo fra Svea og jeg. Vi har simpelthen bestemt os for at her i sommerferien og lave en YouTube-kanal for mødre og døtre. Så vi laver en lille intro her, hvor at vi bare lige vil sige velkommen. Hvis I sidder derude som mor og datter, så vil vi komme med lidt inspiration til, hvordan man kunne gøre nogle ting sammen. Hvordan man kunne tale måske om nogle svære ting sammen. Hvordan man kunne hjælpe hinanden herhen over sommerferien, uden at blive stresset og frustreret, eller måske komme til at kede sig. Der er mange ting, som man godt kunne risikere her i sommerferien. Så vi har valgt at kalde vores kanal for MOD, og det står for mor og datter. Og så har vi valgt at tilføje en lille undertekst, der hedder mor og datter i fuld bevidsthed, med kontakt mellem himmel og hjerte. Fordi her hos os i de sidste mange år, faktisk hele dit liv jo, der har vi skulle forholde os til nogle rigtig, rigtig store følelser. I og med, at du jo mistede din far og din storebror, da du var 2 måneder gammel. Så vi har jo skulle lære at snakke om tingene og kommunikere om, hvad der lige foregår på indersiden af kroppen og tankerne og sådan noget. Så vi synes faktisk selv, at vi har klaret det rigtig, rigtig godt. Nu er det 11 år siden her, lige om lidt, den 17. august. Så vi føler os faktisk sådan ret godt rustet til at give gode råd til mødre og døtre, som godt kunne tænke sig en lidt dybere form for kontakt. Fordi det er jo sådan, at døtrene spejler sig jo bare i os mødre. Altså det kommer vi jo ikke så langt udenom, men det gør de jo. De gør jo det, vi gør. De gør jo ikke det, vi siger. Så det er jo vigtigt, at vi som mødre demonstrerer nogle gode ting og nogle gode værdier for de her tøser. Og Svea, hun er rigtig, rigtig dygtig, synes jeg, til at give udtryk for tingene. Så vi har en palette af gode råd og fif, som vi vil dele herude på kanalen. Så vi håber da, gør vi ikke det? At folk har lyst til at tjekke ind og være med i vores felt, sådan så vi kan hjælpe de her yngre piger og de her kommende kvinder til bedre at kunne stå i deres følelser og deres sensitivitet, deres styrke og deres power. Så og i dag har vi lige taget Cookie med, fordi Cookie, hun er en meget, meget vigtig del af vores lille trekløver her. Og det ved hun godt, hun er. Så hun vil højst sandsynligt også være med på en hel del af videoerne. Fordi at hende elsker vi bare. Det er også bare Dyr, det er bare dejligt. Og Cookie, hun er bare lidt mere end bare et dyr. Hun er vores kæledyr. Så tjek ind, hvis I har lyst. Vi poster, når vi synes, at vi lige har noget på hjerte. Og så om du er 10 år, 11 år, 12, 13 eller 14, eller om du er mor, så er du mere end velkommen på vores kanal. Hej hej!